Jeg spillede faktisk et game off-stream i dag. Jeg prøvede lige at se, om jeg kunne snipe Søndergaard. Sønder er dybt i sovsen. Det er det. Men jeg prøvede at snipe ham, og jeg kunne fandme ikke få fat i ham. Det er så nederen. Okay, Darius matcher fornøjelse. Jeg vil gerne have movement speed i den. Og tager også lige armor. Eller hvad? Skal vi have, skal vi have health? Nej, det er fint. Vi har Draven Naut. Altså sådan, vi har legit en fornøjelse af en kamp. Rigtig, rigtig fint team. Vi har rigtig fint draft. Rigtig fint. Hvorfor er draften god? Det er en længere forklaring. What? Hvis jeg møder Darius nu, så bliver jeg rasende. Okay, væk. Ikke super godt, at Naut han kommer så sent til lane. Er Spragnatus på din top 10 over, top 5 over yndlingsviewers? Det vil jeg ikke udtale mig om. Men liste, den holder vi confidential indtil der er award show. Vendetto viewer af award show. Fornøjelse, Swag. Fornøjelse, god aften. Fair nok. Jeg spillede den godt. Darius alt for broken i vejen. Nej, jeg spillede den sindssygt dårligt faktisk. Sidder og læser chatten. Men det er fint. Jeg ved godt, hvordan man skal spille det her matchup. Jeg er bare... jeg er koncentreret lige nu. Ej, det er også ubehageligt. Han får level 3 lige i det, at jeg stepper op på trade pool. Men altså, det er fint. Hvis vi også kan den der, det er disgusting. Han er ikke Soms, jeg har flash advantage. Darius er en klovn. Ja, det er han. Han lægger sig ud med the goat. Gør det ondt. Sandsynlig udelukkelsesundviger. Divermoose 2, er du permabandet på et andet account? Nej, Divermoose, du bliver permabandet nu jo. Også på det her account. Hvad er dit rigtige navn? Divermoose på Topcap. På Twitch. Topcap. Nej, nu stopper I. Topcap. Nej, okay. Så det er derfor vi ikke kan have nice ting. Vi er lidt i en pickle her, fordi vi er ret fucking low. Og der kommer en sur Darius tilbage lige nu. I fed med tab shit. Så vi bliver nok nødt til at alt waven her for at komme base. Enten det eller licens skal hjælpe os måske. Top cap. Top cap. Top cap. Top cap. Draven 1-2-0, ikke det rareste at se. Vi 3-1-1 som altid, sidder og gabber som altid. Jeg spiller ikke engang tæt på... jeg spiller ikke engang med 0,02% lige nu. Jeg spiller med min 0,01, måske mindre end der. Det er scary. Lad os nu please være mennesker. Please bot lane. Ej, hvorfor skal du miste det? Disgusting pig. Jeg tror faktisk, det kunne være en rigtig, rigtig god entertainment at se nogle af de her laning phases, som en botlane spiller. Og så snakke om, hvor disgusting bad de er. Fordi det kan jo ikke være andet end fucking sjovt at kigge på de her svin. Har du nogensinde spillet på mere end 2% af din fulde styrke på stream? Nej. Nej. Det er lidt rough, jeg ikke har boots. Jeg mener, hvis vi ville købe boots, men jeg havde bare ikke rigtig nogle gode base timers. Let's overstay and die. Let's overstay and die. Nå, vi fik en grubby. Det er også lækkert, den nye grub buff er crazy god. Det er virkelig skønt. Fantastisk. Især fordi jeg spiller en champion, som ret meget topside impact, right? Så det der med, at vi... Okay. Wait a minute.
Jeg havde ikke tænkt mig at drikke i dag, men fuck, jeg savner børsen, Vendetto. Okay, shut your ass up. Den nye grub-up er luksus. Jeg giver ikke en fuck for jeres pings. Jeg giver ikke en fuck. Ping mig, hvis I vil. Bare ping mig, alt hvad I vil. Jeg giver ikke en fuck. Her. Kom. Ja, hvis han ikke kommer, så bliver jeg rasende. Big jungle. Fake of movement. Det går for Tobias. The movement king. Tobias' movement har altid været impeccable. Nogle gange lidt for defensivt med noget backspacing, men impeccable. Tobo var død der, det ved jeg alle. Ikke det andet swag. Ikke flame på min goat. Holy shit, vi æder lige nu. Det er virkelig, virkelig lækkert at se. Holy fuck, jeg troede lige, at de ikke tog den. Jeg prøvede at cancel mit recall, jeg blev helt panisk. Nå, vi skal bare lige sørge for at group 3-7 Draven her. Love me a good Draven. Jeg kan mærke, at jeg kommer til at fortryde, at jeg køber Sonyas i den her. Eller at jeg ikke køber Sonyas second i den her. Det er bare uheldigt, altså sådan enemy team er instantly klar til at respond. Jeg får ikke nogen Draven ult sendt min vej. Vi kunne have dræbt Volibear 100%. Godt spillet, Volibear, han står camper der, han står klar til mig. Så god til spil. Hå? Hey, Ghost, så har vi gerne. Hey, Flash. Ghost, Flash, ult. Worth. Hå? Darius er ikke dårlig til spillet. Han er 10x jeres peak. Må jeg ikke glemme. Når han skal ikke læse for chatten i for lang tid, så lige pludselig så sidder han og laver plays. Man ikke, hvad han skal lave. Hvorfor er det? Rumble, can you move? I was dead. Ja, lad os FF. Det er virkelig disgusting, at jeg skal løbe sådan noget sådan her. Lad os se, skal vi have noget healing reduction? Det skal vi sgu nok. Play with me or lose. Okay, random. Hvor længe holder jeg uden chatban? Jeg har ikke længe chat. Det er literally om 5 minutter, jeg er bandet. Altså sådan, det er insane. Jeg har ikke holdt. Jeg kan ikke spille. Det er sådan lidt akavet, kan man vist godt kalde det. Han gør det kraftedeme igen. Hvad? Hvorfor har han ikke movet? Han solokillede Darius. Han kunne bare gå direkte fra solokillet over til dragen. Så vælger han at pushe 3 waves. Vi står bare og fighter, mens han har pushet 3 waves i den tid, vi har fightet. Vi stod i 1 minut og dansede med dem. Hvad fuck foregår der? Rumble Q på børsen. Jeg ved sgu ikke, hvad det var, bro. Men Rumble er varm. Det er det eneste, jeg ved med 100% sikkerhed. Fuck, hvor det pisser mig af. If play can win. If play can win. Så low. Det er big. De overlever literally med 1 HP. Hvor low elo er de? Fy, hvor er de low elo også. Ej, hvor er det disgusting. Wait, dem. Ej, du er måske idiot. Comes down to this one fight.
You will lose. We lose? Because you are pigs. Der var for langt. No fucking way. Thank God I won. I deserve it. I am the best to ever do it.